Hvad er Europas religiøse rødder? Jeg vil nu give nogle glimt af, hvad religionerne har betydet for Europas historie og identitet. Og til slut vil jeg sige en lille smule om en ny uddannelse på Aarhus Universitet. Som I ved, har et træ dybe rødder, ellers kan det ikke leve. De fleste gange er rødderne skjulte. I det her tilfælde kan vi se, hvor dybt de når ned. Sådan er det også med levende religioner. De har dybe rødder langt tilbage i historien. Hvis ikke de havde det, ville de ikke være levedygtige. Imidlertid er det sådan, at vi ofte ikke kender til rødderne, eller ikke kender nok til rødderne. Derfor skal vi søge i dybden og finde Europas religiøse rødder. Der er forskellige religioner i Europa. Europa har en del religiøse identiteter. Vi har de tre gamle religioner, kunne vi sige, jødedom, kristendom, islam, som har været til stede i Europa i århundreder. Blandt dem har kristendommen været den mest dominerende, men islam og jødedom har også været til stede, men ofte som de andre, dem som kristne kunne spejle sig i og finde deres egen identitet op imod. Før de tre religioner kom på banen, var der andre religioner i det religiøse landskab. Vi kan tænke på nordisk religion, græske religioner, romerske religioner, germanske religioner osv. De betyder imidlertid ikke så meget længere. De har haft en indirekte betydning, fordi de især har påvirket kristendommens udformning og historie. I de seneste årtier er der så kommet en del østlig religion til Europa, især buddhisme og hinduisme. De religioner har nu en stor indflydelse på europæisk identitet, men ikke i så direkte form som kristendom, jødedom og islam har. Ofte er det sådan, at de påvirker identiteten indirekte ved nye livsanskuelser, ved større fokus på selvet, på identiteten, på individualiteten osv. Det spørgsmål lader jeg ligge nu, og vil i det følgende tale om de tre gamle religioner. De religiøse konflikter i nutidens Europa og historisk set også går oftest tilbage til jødedom, kristendom og islam, hvorimod de østlige religioner tilsyneladende falder mere naturligt ind som nye livsanskuelser, nye måder at se verden på, og for eksempel også påvirker kristendommen med en større fokus på individualitet og det indre osv. Men altså konflikterne stammer først og fremmest fra de tre gamle europæiske religioner. Jeg vil give nogle eksempler på konflikterne. Her ser vi et billede af en konge og nogle korsridder, der er ved at gå ombord for at rejse til det hellige land og befri det hellige land for muslimerne. Det er et billede på en af de store og langvarige konflikter i europæisk historie, nemlig konflikten mellem muslimer og kristne. Den konflikt har bygget op gennem lang tid, fordi islam gennem århundrederne op igennem middelalderen erobrede større og større dele af Europa, og til sidst stod helt frem ved Wiens mure. Til gengæld så tog de kristne på korstog, det startede i 1096, for at befri det hellige land. Den konflikt lever videre, og den konflikt har skabt mistro blandt kristne og muslimer over for hinanden, og det er en mistro, der stadigvæk trives. En anden væsentlig konflikt drejer sig om forholdet mellem jøder og kristne. Den går rigtig langt tilbage, helt tilbage til vor tidsregningens begyndelse stort set. Kristendommen udspringer jo af jødedommen, men det gik ikke ret lang tid før de fleste blev klar over, at kristendommen var noget andet end jødedom. Det kom til at betyde noget for deres indbyrdes forhold. Kristne teologer beskyldte for eksempel allerede i 2. og 3. århundrede jøderne for at være Jesu mordere. Den konflikt løb så op igennem middelalderen, ligesom konflikten mellem kristne og muslimer. For eksempel på den måde, at jøderne boede de dårligste steder i byerne i Europa, i ghettoer. De var på mange måder uden for det almindelige samfund. De var forfulgte på mange måder. Den konflikt toppede, som vi ved, med nazisternes jødeudryddelse. Og her har vi
et af symbolerne på det, nemlig portalen over indgangen til koncentrationslejren i Auschwitz. Den konflikt, vi oplevede under 2. verdenskrig mellem kristne og jøder, var altså ikke bare en kort afgrænset konflikt, men en konflikt, der har dybe historiske rødder. Nu er det som om muslimerne igen har overtaget pladsen som de andre i forhold til europæisk kristendom. De ser anderledes ud. Vi kan knap se dem, i nogle tilfælde i hvert fald. Og der har været en massiv indvandring, der har været islamistiske grupper, som har brugt voldsanvendelse. Alle de ting har bidraget til en mistro mod muslimer i Europa. Men som vi kan se, er de jo også ligesom os selv. Deres børn sutter også på fingrene. Hvordan skal vi løse de her konflikter? Et godt bud er, at vi skal søge tilbage til rødderne. Vi skal se, hvad der ligger ved træets rod, ved religionernes rødder. Ved rødderne ligger både potentiale til konflikt, men også potentiale til løsning af konflikterne og til udbygning af et fællesskab. Så lad os se, hvad der ligger helt hernede i bunden. Jeg har valgt tre eksempler. Abraham-figuren, de hebraiske tekster og Palæstina. Dem vil jeg sige lidt om nu. Abraham ofrer Isak. Det er et velkendt motiv. Abraham er en skikkelse, der er vigtig for alle de tre religioner, både jødedom, kristendom og islam. Det er en faderskikkelse i alle tre religioner. Derfor kalder vi også ofte de tre religioner for abrahamitiske religioner. Vi ved, at en faderskikkelse, en stærk faderskikkelse, kan være både noget godt og noget ondt. Man kan have et meget problematisk forhold til sit fædrende ophav, men man kan også have det som et udgangspunkt for et stærkt fællesskab. Oftest har det imidlertid været sådan, at jøder og kristne og muslimer har brugt Abraham på forskellige måder i deres egen historie. Så har vi hebraiske tekster. Et eksempel her med en tekstside skrevet på hebraisk. Vi har en stor samling af tekster skrevet på hebraisk, som er fælles for de tre religioner. Vi kalder ofte de tekster for den hebraiske bibel. Det er for at bruge et neutralt udtryk, der signalerer, at det er tekster, der er fælles for alle tre religioner, og som ikke tilhører eller ejes af nogen af de tre religioner. Det er et fælles grundlag. Der findes både poetiske og historiske og profetiske tekster i den store samling. Igen er det sådan, at man kan behandle sådan en fælles arv på to måder. Man kan strides om arven og nægte de andre adgang og brugsret til arven. Man kunne også udvikle en fælles forståelse på grundlag af de fælles tekster. Desværre er det igen sådan, at tekstgrundlaget ofte har været et udgangspunkt for strid og kun sjældent et udgangspunkt for fælles synspunkter. Det tredje er Palæstina og Jerusalem. Her ser vi et vy ind over Jerusalem fra Oliebjerget. Den by og det område har spillet en meget stor rolle for europæisk religiøs identitet. Det er mærkværdigt, at de tre store religioner, der er så afgørende for europæisk identitet og historie, alle har udspring uden for Europa, nærmere bestemt i Mellemøsten og specifikt i Palæstina og Jerusalem. Islam stammer, som mange ved, fra den arabiske halvø, men har også stærke tilknytninger til Jerusalem, som vi ser her i moskeen. Det her udgangspunkt i det fælles land har været årsag til mange konflikter, som har smittet af på Europas historie og identitet også. Vi kan bare tænke på korstogene, som jeg allerede har nævnt. Korstogene, der havde til formål at befri det hellige land. Men vi kan også tænke på moderne mellemøstkrige, som
opstod efter staten Israels oprettelse med Jerusalem som hovedstad. De konflikter har betydet meget for Europas udvikling også. Altså har vi en fælles arv her, eksemplificeret i byen Jerusalem, i teksterne og i Abrahamskikkelsen, som for det meste har været et udgangspunkt for konflikter, men som også kunne være et udgangspunkt for fælles forståelse og fælles samarbejde. På Aarhus Universitet er der for få år siden oprettet en specialiseret kandidatuddannelse, som går ud på at studere de her tre religioners rødder. Jødedommens rødder, kristendommens rødder og islams rødder, og sammenligne dem med hinanden. Den uddannelse kaldes The Religious Roots of Europe. Det er en engelsksproget uddannelse, og formålet med den uddannelse er at give studerende et dybt kendskab til de her tre religioners historie, fælles historie og konfliktfyldte historie, for dermed at uddanne nogle mennesker, der kender de religioner helt ned til de nederste rødder. Her ser vi, hvordan studerende fra den uddannelse går på opdagelse i Mellemøsten. I det her tilfælde ligger de under noget murværk ved Bel-templet i Palmyra i Syrien. De går altså helt til rødderne af religionerne for at forstå, hvordan deres indbyrdes forhold er. Det er meningen, at de studerende, når de bliver færdige, skal ud og bruge deres viden på steder, hvor de her tre religioner mødes, både positivt og negativt, for at udvikle fællesskabet og eventuelt løse konflikter. Man kan tænke sig ansættelse i den offentlige administration, kulturmøde, steder, diplomati, også i privat regi, i firmaer, der handler i Mellemøsten osv. Eller måske også i Afrika, hvor der også i øjeblikket er store problemer mellem kristendom og islam. Vi har blandt andet en del afrikanske studerende på uddannelsen. Det er sådan, som jeg nu har vist, at de her tre religioner betyder utrolig meget for europæisk historie og identitet. Vi skal ned til rødderne, vi skal lære religionerne at kende. Dermed får vi også større forståelse for europæisk historie og identitet.